Hej alle sammen. Så i dag, der skal vi smage på den her. Og der står, det er beef, eller sour cream and onion, skulle jeg til at sige. Der står, at det er barbecue, og så står der beef. Der kommer ikke til at være løg på, dog. Nej, der kommer ikke til at være løg på. Og så er der den her med kylling i. Og dem skal vi smage. Men bare på vandet. Og hvis I vil vide, hvorfor min søster hun gik ned, så er det fordi vi har min lille black hien. Baby bunny. Hun kan godt lide at være herinde en gang imellem. She likes the pillow. Ja, hun kan godt lide puden. Og så løber hun rundt på tæpperne. Because the floor is very slippery for the little lad. Det er fordi, at hvis du har stået her gulv her, så siger de, at man skal putte et eller andet på, så de ikke sådan glider med deres poter, for de kan få sår under. Sådan en brændsår eller sådan noget, fordi de glider på det her. Så hun har sin her, lidt vand, og så har hun sin, som jeg byggede til dem, sådan så hun kan gå op, og så har hun sit lille sted derude hen. Og så har hun de 3 guldtæpper. Og så har hun de 3 guldtæpper. Og så har vi vinduet åbent. Da jeg satte mig ned, kom hun over til mig. Ja. Før der var hun hele tiden inde i den der. Så man kunne kun lige se hendes hoved stikke ud. Men det var derfor. Og så vender vi tilbage, når vi har fået dem her til at sådan. Ja. Ja. Og så kan det være, at jeg snart laver noget med det her. Det er lys. Du kan putte i flasker. Eller den mig, hun købte. Noget den anden ting. Hun lægger den på min værk, fordi hun ikke ved, hvor den skal stå hen. Den pakkede min søster op. Nej, det var mor, der gjorde det. Så var mor fyldt batterier så. Ja. Så tog jeg den bare fra stuen. Det er sådan en rund en, og så er der de der, jeg ved ikke om I kender dem. Det gør I sikkert nok. Det er sådan med sådan nogle snore, hvor der sådan er ledning igennem, så de lyser op i toppen. Og rundt os. Så det ligner sådan en fyrværkeri. Jeg ved ikke om I har set dem før. It hurts. Ja. Dem. Sådan en købte jeg. Men det kan være, at jeg laver en video på et tidspunkt med det her. Og så er det snart Pride i Danmark. Eller i København er der. Og der lægger jeg en video op. Forhåbentlig. Krydser fingre for, jeg gør. Enten i ugen. Nej, undskyld, weekenden. I Danmark er det kun 2 dage, de har det. Det er sådan lidt trist. Eller er det en uge? Det er enten en uge eller en weekend. Jeg kan ikke rigtig huske det. Men der kommer der også en video op. Forhåbentlig. Så vi ses, når vi har varmet dem her. Hej. I can't wait. Det her, det er kylling, og det er faktisk gult. Og min søsters, det er barbecue, så det er rødt. Og nu her, der putter vi vand i dem begge to. Vi har en. Og vi hælder nok vandet ud. Måske smager jeg på det, for jeg kan godt lide vandet fra nudler. Se, min kanin er inde i kassen. Hvad laver du? Hej. Der gik helt amok på kassen lige før og prøvede at grave ud af den. Men det kan du ikke. Or something else. Tror jeg ikke. Du har sikkert lavet ridser i den, men altså. Du kan sikkert godt, men. Were you doing something else? Hvad skal det betyde? Nothing. Min lille bitte. It's for me to know and you to never find out. Hej. Siger du hej til dem? Så er vi tilbage. Nu er det færdigt. Den her dufter af
er en mærkelig kylling, faktisk, synes jeg. Ja. Barbecuen. God, Blackie. Barbecuen, den er meget stærk. Eller sådan, ikke stærk, men sådan kraftig i duften. Men ja. Nå. Lad os smage. Vi smager vandet først. Vandet smager godt. Hvad smager kylling? Nej. Vandet smager heller ikke godt på den der. Nej, det gør det ikke. Vandet smager ikke godt på nogen af dem. Jeg tror, at den er bedre. Mm. Det her, det er kaffe. Ja, jeg drikker kaffe, men der skal være sukker og mælk i. Prøv lige over. For så drikker jeg det ikke. Jeg kan ikke rykke længere. Lad os smage på nudlerne. Jeg håber ikke, de smager som dem, der man kan købe i Rema. Dem er mig og Lea ikke særlig glad for. Vi har købt dem i Rema. Ja, men de her, de var nogle andre, vi ikke havde smagt for. Lad os krydse fingre for, at de smager bedre. Jeg gider ikke have barbecue i kyllingen. Det var min telefon. Jeg har nogen af dem. Det smager ikke godt. Barbecue smager ikke godt. Jeg kan godt lide kyllingen. Jeg kan ikke lide kyllingen eller barbecue. Barbecuen smager ikke godt. Hvad? Så vi kan ikke lide barbecue. Jeg kan godt lide kyllingen, men det kan min søster ikke. Nu kan det godt være, at jeg spiser dem rå. Du må gerne spise barbecuen rå. Men jeg skal nok bruge powderen. Ja. Yeah. Så får den lidt noget smag. Hvad laver du, Blackster? Nå, men vi ses. Tak fordi I så med. Bye bye. Hej.